Mit navn er Thomas Kjellberg Christensen. Jeg er IT-chef her på Gentofte Hospital, hvor vi gennem de sidste 2,5 år har implementeret en automatiseret sterilcentral. Vi havde en proces i gang med, at vi havde fået en stor, ny, lækker bygning med rigtig mange flotte operationsstuer, og i den forbindelse skulle vi bygge en ny sterilcentral. Og det fik mig til at sige, at det her det må vi kunne lave smartere og mere effektivt. Vi må kunne simpelthen lave en automatiseret sterilcentral, hvor vi bruger robotter til at køre tingene frem og tilbage og gøre det, som det skal gøres. Vi begyndte at kigge på, hvad er det for nogle krav, der stilles til at lave sådan en automatiseret sterilcentral. Og vi søgte penge fra ABT-fonden. Grunden til, at vi valgte ABT-fonden, det var, at de støttede, at man lavede løsninger, hvor man brugte kendt teknologi, men i en anden settings. Og det, vi var ude og kigge på her, det var, at vi ville tage noget højlager, som fandtes i bilindustrien til reservedelslager og til bøger og alt muligt andet. Og så robotter som dem, man bruger, når man for eksempel producerer biler, de gule robotter, man kan se ned ad sådan en produktionslinje. Og i den forbindelse så fik vi bevilget 12 millioner kroner af ABT-fonden til at kunne udføre projektet. Og det var vi jo selvfølgelig rigtig glade for, fordi det gjorde jo, at det kunne blive til noget. Fordi det er jo ret store omkostninger, når man er den første i verden, der skal udvikle noget. Teknologisk Institut har været med i projektet til rådgivning og support. Det har været et stort tværfagligt projekt på Gentofte Hospital med deltagelse af flere afdelinger. Sterilcentralen, driftafdelingen, serviceafdelingen og IT-afdelingen har deltaget i projektet. Derudover er der foretaget arbejdsgangsanalyser for diverse arbejdsprocesser. Arbejdsgangsanalyserne er foretaget med henblik på at optimere integrationen af det nye system. Systemet er udviklet med en nødprocedure, der gør det muligt ved strømafbrydelse at lokalisere specifikke instrumentpakker via den centrale computer. I disse situationer vil computeren slå over på lokal nødstrøm. De 6 år, jeg har været her, har jo været præget af etablering af en ny bygning, og jeg har været med til at indrette nybygningen. Den var designet, da jeg kom. Det vil sige, at jeg som bruger og aftager af sterilcentralens ydelser har været med til at designe sterilcentralen og bestemme, hvordan den skulle indgå i funktionalitet med resten af nybygningen. Automatiseringen har været en stor hjælp i det daglige for sterilassistenterne, der er ansat i sterilcentralen. Det har fjernet en masse tunge løft i dagligdag. Godt nok er nogle af arbejdspladserne stationære, men de kan indstilles til den enkelte medarbejder, sådan så det lige passer i højden. Det har hjulpet med at stykke vognene sammen, så de tunge bakker kommer i midten, og de lettere kommer højt eller lavt der, hvor det er sværere at tage ud for medarbejderne. Vi skrev så en kravspecifikation, som vi kørte i EU-udbud, og fik forskellige kandidater, der ønskede at byde på den, og i den forbindelse så faldt valget på Gibutek. Det er første gang, de laver noget i en sterilcentral, så det har også været en udfordring for dem. På den måde begyndte vi jo at tænke mere og mere om sterilcentralen, ikke bare som et sted, der steriliserer og gør rent, men i virkeligheden som hospitalet og operationsgangens forsyningstropper. Vi har jo en række IT-systemer på hospitalet, som vi dels bruger til at planlægge vores operationer, dels bruger til at styre vores instrumenter. Så derfor har vi måttet få programmeret nogle interfaces imellem de her forskellige systemer, både de interne systemer, T-Doc og Orbit, men også i forhold til T-Doc, instrumentstyringssystemet og lagersystemet. Den automatiserede sterilcentral fungerer således, at kirurgen planlægger en operation i bookingsystemet Orbit. Orbit sender besked om den enkelte operation videre til mellemleddet kaldet T-Doc. T-Doc sender ordren videre i processen til lagersystemet, hvor materialerne til den enkelte operation bliver pakket af robotten. Sterilcentralen er på den måde udviklet til at håndtere al aktivitet mellem kirurgens planlægning af operationen til materialernes afsendelse fra sterilcentralen. Sterilcentralen kan på en dag håndtere 70-100 operationer. Sterilcentralen er udviklet således, at den er skalerbar. Det vil sige, at et lignende system relativt nemt kan anvendes på andre hospitaler i Danmark og i udlandet. Og det er jo nogle af de væsentlige ting, det er, at innovationen stopper ikke bare ved at få idéen, men det er en langvarig proces, som følger hele projektet igennem, indtil man får det afleveret.